Goddag, jeg... God søndag, vi vil gerne lige lave en optagelse her. Ja, vi laver en optagelse, hvordan man flår en and. Og vi har set noget på nettet, og nu vil vi faktisk bare gøre det lidt bedre, fordi vi var lidt utilfredse med det. Men vi starter altså her med at kigge, og hvis du kigger ned, så ser du vingen. Og vingen, det vi synes er flot, det er, at den er faktisk en meget, meget fin ting. Var den allerede af, spørger vi? Ja, nu har vi taget af, men nu har vi taget den anden. Anden vinge af. Den er, og det man gør, se den er her, ja, man skal finde ud af, hvor vingen går helt ind til kroppen. Og det gør den herinde. Se, vingen er her. Nu prøver at se, om man kan komme så langt ind som overhovedet muligt. Det kan faktisk også se, at vi kan komme helt herind til. Hvis jeg kan skære den af her, så det er bare lidt svært, men det er det, man skal. Så. Så. Nu har vi fået en anden vinge af. Som du siger, så er det en hånd, ung hånd. Som stadig er lidt grå i sin pels. Næste skridt efter det her, det var faktisk, tror han gik i gang med benene, og der skulle man finde ud af, at det er sin gode engelske ven, Mark. Min gode ven, Mark, han har fortalt mig, at de sener, der sidder nogle sener her fra knæløbet, og som går op i det kød, der er her, når der ikke er lige så meget kød som på en patient. Og hvis man skærer det meget forsigtigt rundt. Jeg tror faktisk, det men ikke helt vejen igennem, det var, jeg tror, det var det, Mark sagde. Jo, så man får, jeg tror, man får ridset huden. Man skal lege en slags elektriker. Ja. Så kan man tage en tang her. Men det er så din sædvanlige anden sang, eller ja, anden sang. Så kan vi tage så en anden sang her. Og så kan man faktisk... Hvor er du god! Åh, fødderne løber. Ja. Det er så senerne. Så kan man se senerne her, og lidt af musklerne. Senerne tæftes, så kan muslerne, det er muligt at pille af kødet ud. Altså, som Mark sagde, så kunne man godt lade dem sidde, men de er jo ikke så behagelige at tykke på. Det er senere, det er senere. Og det er så et stykke svømmefod. Tilsvarende på den anden side, der er lidt mere stiv i det, synes jeg. Så. Er der noget, der hedder rigor mortis på en anden? Det kunne være godt være, ja. Så. Altså, man skærer ikke hele vejen igennem, man ridser bare i huden, sådan, så man kan skille huden fra. For kroppen, egentlig. Så, det var måske for højt. Det er ikke rigtig sjovt. Jamen det der, det er jo noget, der kræver kræfter. Det gør det nemlig. Så. Så efterlod jeg lidt af. Jeg fik nogle senere ud. Jeg fik efterladt et knæde. Måske lidt dumt. Og det kan jo i virkeligheden være, det er ret ligegyldigt. Men da det er første gang, jeg gør det, så er det lidt svært at vide, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Så, det er nok ligegyldigt, men du ser det med. Ja, så skal jeg jo bare af. Sådan, jeg skulle hive det, og det var det, jeg lærte. Så det er det. Nu har vi fjernet benene, og det næste vi vil fjerne, det er så det ligger herovre, hoderne, svømmefødderne, sådan. Vi lader lige skoen stå her, vi zoomer lige ind. Det er en lille 32. Nå, så skal vi i gang med oppositionen af, hvor sidder halsen henne. Og der var sådan noget, du skulle vide efter en lille hul. Og
så skal man så ligesom lede efter. Jeg kan godt mærke, at der er halvt selv. Og der er selvfølgelig skin her. Men det er ikke noget, der er så vigtigt. Det ved ikke, om det er så vigtigt. Derfor så leder jeg efter, skærer den fra her. Og jeg ved også godt, når man får det, så får man sådan en... Jeg tror faktisk, jeg tager den her. Det har du bestemt dig for. Ja. Til selve flåningen. Nu har vi en and. Nej, vi har lige noget hale. Vi har noget haleproblem, ja. Det er rigtig hale. Halen på en fasan. Nu det her er jo ikke noget fasan. Men jeg tror ikke, der er nogen fjer, du skal pille af, men der er der noget, man skal hakke af, hva'? Gumpen. Ja, gumpen, ja. Yes. Var der jo ikke på en fasan. Lad os mærke til det. Nu kommer vi egentlig til selve flåningen. Og så de her, de er måske gode at fælde af, fordi de er så seje. Derfor så laver vi altså også en... Men det er det, der gør, man plukker den for fjerde. Så nu har jeg fældet nogle af de her halefjerde af. De er så små her. På anden. Næste jeg tænkte mig at gøre, det var så, at jeg skulle finde ud af at flå den. Og det jeg fik at vide, det var, at man tog den på ryggen. Nej, bryster. På bryster. For der var, jeg tror, det var lettest at få fat på. På skinnet. Ja. Så har vi sådan skinnet. Det man skal, det er, at man skal bare have skåret igennem. Det er bare ikke så nemt. Han tog også sådan en lille kniv. Jeg har også en lille kniv. Ja, det kan godt være, det er lidt forskelligt fra en and, fordi der netop er mere fedt på en and, end der er på en fasan. Ja, det er værre skinner, så det er lidt bedre fast. Men nu er vi i gang. Nu er jeg i princippet i gang. Der er hul igennem. Der er hul igennem. Så. Er det svært? Men til videre, nej. Det er også fint. Nej, det går ganske nemt, det her. Men alle de der fjer, kan man godt forstå, at de bare kan sejle rundt ned i sort dampdosering uden at fryse om vinteren, ikke? Ja, åbenbart. Det hænger bedre fast, end jeg rører måske ikke lige så meget til, som han gjorde på sin video, men han havde bare jo taget håndelag. Og det har jeg ikke endnu. Så det har noget at gøre med at prøve sig lidt frem med. Jeg er måske kommet lidt for langt ind, fordi jeg får alt fedtet af også. Så selvom der er masser af fedt på en anden, så... Sådan.
Jeg tror godt, jeg kunne tænke mig at få vasket ting her lige. Hvis jeg kan få noget vand på derovre. Så lige prøve den her. Jeg tror, at vasket for mig at hjælpe. Hjælpe lidt her. Det kan være, at man bare skal være en lille smule grov, og så løser det sig alt sammen. Sådan. Kommer den lidt væk her. Yes. Og her. Det gør det måske. Det er sådan nogen. I hvert fald begynder at lade lyde noget af. Jo. Flåden er undervejs. Og indtil videre er det jo lidt trukket af i nogenlunde et stykke. Det ser jo rimelig hårdt ud alligevel, så kan man være glad for, at Henrik ikke kom med et rådyr. Det kan være, at han kommer til en ting her. Men ja, jeg er taknemmelig over, at at forsøge mig på et mikrotyr. Det er ikke så nemt. Men, for 20 gange. Sådan. Der. Så har vi det. Der. Der. Så det slår vi lige igennem her. Den er lidt svær omkring benene. Nu har jeg i hvert fald fået det ene ben på. Sådan. Der kan man se her, hvor tyk lag fedt der egentlig er på sådan en. Og det kan være en grund til, at man hellere vil plukke den end at flå den, fordi så kan man måske bedre beholde alt fedtet på. Se der, hvis man plukker, så kommer man ned og får det der. Hvis man flår, så ryger skinnet ned af. Eller fedtet af. Det er der ikke nok at vente, for vi er i gang med at flå den. Vi er ikke i gang med at flå det. Sådan. Men det kan være, at det er lidt svært at få lov til at plukke resten. Det er en slags anatomi, som gør, at jeg ikke får lov til at få fat i skinnet på samme måde. Det er endnu mere og meget at ligne. Nu skal vi have lidt vand igen. Jeg bruger lige at blive lige at få det her og samle mig lidt omkring den sidste del. Jeg vil flå af det andet ben. Så kom til ben frisk. Så det ligner ikke længere nogen flåden. Så skal vi lige have noget vand igen. Resten bliver flået, fordi
Ja. Tag lidt mere vand. Lige at pille den af. Eller også simpelthen skære. Jeg prøver at se, om jeg kan få fat i den igen, ikke? Det er sådan lidt svært. Jeg har tabt lidt til mig. Men jeg kan i hvert fald se, at ved at flå skinnet af, så ryger fedtet af. Ja. Så vi har egentlig ikke brug for at hive fedtet af. Det kan vi godt fortsætte her. Ja, sådan der. Nu går vi bare i gang. Sådan. Så ryger fedtet fra. Nemlig. Der er også et problem med sikkert med, at fjerernes ben, de sidder. Nå ja, de sidder, og ja, så sidder de så, der så lidt nedenunder. Tror ikke bare, du kan korte igennem der? Jo, jeg tror, jeg er ved at være ved det der gumpestykke, som egentlig er så rigtig interessant. Så røg den her. Nu er vi da egentlig langt. Kan I se den? Kan I se det? Så skal I bare svare ja. Ja, der kigger på det. Ja. Men nu er den jo en stor træk blevet slået. Og så sagde Mark, så mangler der én ting. Nå, men det må jeg så huske. Jeg skal lige huske efter, hvad der mangler. Det er, at vi skal pille indvolden ud. Ja. Det kan man gøre på. Og det vil jeg så vise her om 2 minutter. Jeg vil lige have. Ved vi noget om for Henrik, om den er blevet skudt eller gasset eller hvad? Nej, vi regner med, at den er blevet skudt. Og det betyder, at det ville være. Ja, han kan også have reddet den ned, ikke? Jeg vil lige tage den her over og give mig lidt her. Fordi. Så ser den da lidt. Jeg har sådan 4 tang. Det er måske lidt mere. Sådan. Det vi så kunne gøre, det var, at vi lige tog en oprødder. Inden vi gik videre med at tænde noget. Nå, jeg synes, vi skulle tage et par billeder, og så jeg synes, vi lige skal tage hele processen færdig her. Men den er færdig første halvleg, nu skal vi have indvånden ud, så vi kan godt have det her væk, sådan så jeg kunne. Så holder vi lige en reklamepause her? Ja, ikke nødvendigvis. Det er bare lige at rulle den her til, og så smide det ud. Men det vil bare være så flot at have et billede af vingen. Af hvad? Af vingen. Af vingen? Altså den her vinge? Mhm. Som helt? Mhm. Så vi holder lige en kort pause, så vender vi tilbage igen. Så er vi simpelthen tilbage igen. Nu er vi tilbage igen. Og nu skal vi finde ud af, hvad der er oppe og hvad der er ned. Det der, det er op og ned. Op og ned. Så det her brystkassen, den slutter. Ja, og så vil indvånden være herinde under brystkassen. Det er den teori, vi går sådan. Så så skulle jeg tage et lille hul, ganske som jeg ikke også har gjort. Og her åbner jeg op. Og så 2 fingre ind. Og så gælder der om at få 2 fingre ind og få det hele ud med det samme. Så er der også en masse. Så det jeg har fået ud, det er en lever. 2 stykker lever. Og så lidt vand herovre. Så er det, at jeg er noget vildt. Jeg tror så. Altså også, det der er noget af det sværeste.
Og der skal jeg egentlig have noget sted med rødt. Ja, nu kommer den. Så. Så er det en ordentlig jord. Ja. Så vil jeg skylde med vaskedag. Så skal vi lige have. Jeg har, tror jeg har en større lever, så jeg tror ikke, at jeg har noget. Der er også et hjerte, det har han også taget fra, ikke? Ja, det er det. Og så kronen. Og så er der lidt tarm. En mere fæk. Den der kro. Hvad er det? En kro. Den smager godt. Så vil du, hvis du bare, jeg skal nok rense den, så hvis du bare lige tager den fri af det der. Det er der, hvor den faktisk processer korn, eller hvad det hedder, mad. Hvad kan jeg sige for det her? Altså mad, det foregår jo. Så den er, den er sådan dejlig sej, den er mere rar at spise. Smager godt. Bare lidt. Skal vi have et sted, hvor vi smider ting ned? Hvor er det? Jeg synes, jeg er det der. Ja. Og så skal vi også have her. Så er det vist på tide, at vi lægger lige den her tilbage. Så her har vi vores udvalgte indvalg der. Og en her, som skal krogsen. Du prøver at sige. Ja, det er det, er det samme. Jeg ved stadig ikke, hvad det er, men jeg har hørt navnet. Jamen det er der, hvor den bearbejder maden. Og knuser det. Og knuser det. Tror jeg nok. Det er møllen. Anne-møllen. Anne-møllen. Og så er vi faktisk igennem. Der er ikke mere til det her andet. Man skal nu være klar over, at nu har vi fjernet alt fedt. Der er kun en lille smule restfedt her. Ja. Så nu vil du gerne takke af. Ja, men jeg tror, jeg ender og slutter min udsendelse med at lægge den op på fladen, som du har det, så ligesom ser ud og ser lidt færdigt ud. Den endte med at se nogenlunde hedder det ud, synes jeg. Jeg synes, det var rigtig flot. Og det var ikke mere end det der halve, den halve tid. Så. Så slutter vi så her med at zoom ind, og så siger vi velkommen herfra.